alle sammen, og velkommen til den her video. I dag laver vi en 24 timers challenge inde på mit vært. Vi har en skål og tisse i. Nej, ja, okay, I kan ikke lige se den. Så har vi også to bananer. Jeg elsker bananer. Ja, der er to. Og så har vi nogle tidstrækning i iPad. Jeg har ikke min iPad. Jeg tror lige, der går sådan 3 minutter, før vi begynder at hente den lige. Vi er lige ved at gøre klar her, og jeg skal lige have alle mine tidstrækningsting. Fuck sake, hvor? August, hvordan skriver man ting ud? Er du færdig med film? Nej, jeg film så ikke værd. Jeg skal ikke være med. Okay, vi er lige gået i gang. Vi skal sådan set være her. Klokken den er 20 minutter over 10. Så i morgen aften må vi komme ud. Og vi har skål til tisse. Vi har mad. Vi har lige spist rigtig meget mad. Vi har bananer i. Så har vi vand. Det bliver lidt, det kommer til at lukke lidt, fordi vi kommer til at tisse det andet i, men det går nok, men vi er lige gået i gang. Der er gået cirka 1 minut, men jeg vender tilbage lige om lidt, om en times tid. Okay, lige nu skal vi til at være klar til at, ja, vi går nok ikke i seng endnu, men vi skal lige gøre klar til at, ja, til at H&M kan have et sted ligge, så jeg tror lige, jeg vil lave en timelapse eller sådan noget. Okay, lige nu, der er klokken, sådan 3 om natten, og vi er ret trætte lige nu, og jeg tror bare, at jeg vil drikke lidt vand. Jeg er virkelig tørstig lige nu. Og klokken den er blevet, tror den er blevet sådan, klokken 5 eller sådan noget. Jeg tror bare, jeg vil komme videre, når jeg vågner i morgen tidlig, og så tror jeg, jeg vil spise noget af vores banan, så tror jeg, vi vil få mine forældre til at komme med noget mere mad eller sådan noget. Men jeg kan godt lige komme over og vise jer, at klokken den er 5 lige om lidt, men jeg er ret tørstig lige nu, og så tager jeg lige noget vand. Hvor fanden er glasset henne? Der. Okay, klokken, I kan se her, klokken den er 5. Jeg ved ikke, om den vender på hovedet eller sådan noget. Jo, det gør den. Oh my god. Jeg kan lige... Du filmer på mig igen. Oh my god. Okay, klokken den er 5 lige om lidt. Eller jo, den er 5 nu, og... jeg er virkelig træt. Jeg vil egentlig bare lige vise jer, klokken er 5, og så vil jeg egentlig bare hoppe i seng igen. Og jeg har også vågnet, så det går jo rigtig godt indtil. Ja, den er 5 der. 5 over 5, så jeg vil bare hoppe i seng igen. Vi ses i morgen til det klokken 10 eller sådan noget. Hej. How falafel. Okay, klokken den er 6 om morgenen eller sådan noget, og jeg tænkte mig at pranke H.A. eller Andreas med, at han er tisset i sengen. Og jeg har egentlig bare set hans reaktion, så jeg vil lige rotere kameraet hurtigt. Okay, han ligger lige dernede. Jeg har noget vand her, og jeg vil egentlig bare stille kameraet ned her.
Okay, jeg har ikke kaldt så meget, men jeg vil egentlig bare ligge på i sengen og vente på, at han måler og ser reaktionen. Hvad er det? Hvad? Hvorfor sagde han? August? Hvad? Der var lige min seng. Hvorfor? Har du pisset i sengen? Nej. Fuck. Det, nej, det mener jeg seriøst. Det gør jeg ikke. Jeg pisser aldrig i sengen. Fuck. Hvad for satan? Du, det er ikke pis, du prøver at lukke til det. Nej, jeg mener det seriøst, det er ikke pis. Ej, prøv, jeg har bukser og muligt på. Jeg kan fandme pisse bare, hvis jeg skulle. Jeg er jo ikke våd. Jeg er ikke våd her. Oh my god, okay. Det har jeg så ikke lige tænkt på. Ej, det var for sjov. Jeg håber på, at du havde troet, at du havde pisse i bukserne. Sjovt. Ja, okay, klokken den er 9 nu, eller sådan noget. Og ja, I kan lige se det hernede. Ja, der klokken den er 9, og det er, ja, vi er lige vågnet. Vi har fået noget morgenmad. Vi fik noget brød, noget syltetøj, sådan noget nemt noget. Og vi har tisset rigtig mange gange. Det begynder virkelig at lugte. Og vi, ja, jeg vil vende tilbage. Ja, ved frokosttid eller sådan noget. Ja, vi ses der. Hej. Okay, det er frokosttid lige nu. Vi har søst lavet al den tidsudstrækning, der er. Min iPad er blevet brugt fuld 2 gange eller sådan noget. Vi har set 3 film og lavet med fidget spinner i timevis. Og der er stadig, er det ikke, cirka 7 timer. Jo, 7 timer tilbage, og vi begynder rigtig at kede os, og der kommer nok ikke så meget video, men vi ses her ved eftermiddag, og så tror jeg bare, at måske jeg vil finde på en til prank. Men jeg ved det altså ikke, jeg ved ikke helt, hvad der kommer til at ske, men vi ses der. Så, hvad hører du? Jeg hører meget. Jeg tror bare, at jeg vil lide mig til at slappe af. Vil du ikke så hellere have den her, den er meget bedre? Nej, ja, tak, det er fint. Hun er? Ja. Jeg ved ikke rigtigt. Det er lidt kedeligt. Ja, 24 timer er meget. Ja. Skal vi egentlig ikke lykkes til at sove lidt? Okay, allesammen, der er 10 minutter tilbage af den her 24-timers challenge. Og det var så hårdt. Al tidstrækning er brugt op. Min iPad har 10% strøm eller sådan noget. Og opladeren er helt færdig, seriøst. Og ja, jeg vil så småt begynde at rydde op. Og fordi om 10 minutter, så er vi klaret den her challenge. Så er der gået 24 timer, og jeg vil egentlig bare vende tilbage, når tiden er gået. Okay, allesammen, der er 10 sekunder tilbage. Vi er nede på 8, 7, 6, 5, 4, og nu vil jeg bare lade en robot til. 3, 2, 1. Vi er færdige, jeg gider fucking ikke at være herinde, man. Se så vej, det var hyggeligt. Jeg skal fucking ud herfra.
Okay, mange tak fordi I så med alle sammen. Håber I vil like og subscribe. Og så kan I følge min Instagram lige her. Og ses i næste video. Hej.